Vi er nærmest den sidste dag inden gedefredningen her, 15. marts. Den nye gedefredning hedder jo i ferskvand 15. marts til 1. maj. Men vi skal jo lige ud og prøve det. Så jeg har rækket et par stænger klar herude i en stor offentlig sø. Og så må vi se, hvordan tingene kommer til at gå. Primært så bliver det avn, der skal fiskes med, så der er bidmælder på. Og så ligger der en dejlig, saftig skalle. Sprøjte lidt med lidt gulp sildespray ud på bunden. Så lad os se, hvad der sker. Og der bed. Der er i hvert fald fisk på her. Kommer en fin gedde her. Så er der givet i nettet. Så skal geden afkroge så hurtigt ud igen. Og her er det altså en rigtig god idé at have en rigtig lang tang til at tage krogen ud med. Så det går ikke ud over fingrene. Så vi skal lige have nettet fri her. Og det er nemt, når det er et net med gummimasker. Hvis man holder lidt ud i gællerne på fisken, så er det nemt at komme til krogene, og den er kroget rigtig dejligt yderligt. Hvad siger I så? Lige inden fredningen. Det er fantastisk. Det er bare det bedste.